Jeg hedder Sissel Kvist, og jeg er kandidat til Europaparlamentet for Radikale Venstre. Jeg stiller op, fordi jeg vil tale EU med alle. Alt for tit bliver EU-debatten svær, teknisk og uvedkommende. Jeg vil noget andet med min valgkamp. Jeg vil tale EU med alle. EU handler også om vores hverdag. Det handler om prisen på appelsinerne i Netto. Det handler om, der er skadelige stoffer i vores børns legetøj. Om arbejdspladser, om behandlingsmuligheder, når vi er syge, og om forbrugerrettigheder på nettet. I den kommende tid vil jeg gøre mit bedste for at skabe en EU-debat for alle. Jeg vil især sætte fokus på ungdomsarbejdsløshed. Diskutere udvekslingsmuligheder for alle typer af studerende. Og være med til at sætte udformningen af det digitale indre marked på dagsordenen. Frem mod det kommende valg vil jeg diskutere EU med alle. Jeg vil også derud, hvor EU-debatten normalt ikke fylder meget. På landbrugs- og professionshøjskoler, i alle kanter af foreningslivet og på den almindelige danskers arbejdsplads. Det handler om vores hverdag, og det handler om vores fremtid. Og det handler først og fremmest om at skabe et EU, der er for alle. Vil du vide mere om mig, så kan du besøge min hjemmeside eller finde mig på Facebook.